Det originale Last of Us satte dybe spor i mig med dets gribende historie om tab, det at finde sig selv igen, og et spørgsmål om, hvad der er det rigtige at gøre. Og det er tematikker, der går igen her i Last of Us Part 2. Det er en voldsom historie sat i en voldsom og nådesløs verden, hvor jeg ikke vil komme ind på detaljer om, hvad historien egentlig handler om. Jeg vil dog godt fortælle jer, at man i denne omgang tager kontrol over Ellie, og så at det måske allerede nu er et af de bedste spil, der udkommer i år. Hey. Morning. Sorry, I totally overslept. Just give me a minute and I'll get dressed. I heard you had quite a night after I left. Som sagt, så vil jeg forsøge at forholde mig lidt vævende til at fortælle om historien, men jeg vil dog gerne pointere, at den er nogenlunde, som man kan forvente sig det fra Naughty Dogs side af. Manuskript og skuespil er fuldstændig mesterligt udført, og ligeledes er grafikken og i særdeleshed de mange figurers animationer. Verdenen fremstår så troværdig i dets billedgørelse af det postapokalyptiske, at jeg har svært ved at slå ihjel. Verden er nærmest for virkelig. Det virker til at være en underliggende pointe, da der virkelig er skruet op for, hvor voldsom Ellie er, både i sin retorik og i sine takedowns. Det er i det hele taget et spil, der griber fat i en, både i dets historie, stemning, musik og i selve gameplayet. Fra det øjeblik, jeg griber min PS4-controller, føler jeg, at jeg må holde vejret, indtil jeg giver slip igen. Og her spiller både musik og lyddesign helt klart ind. De mange inficerede er langt mere uhyggelige end i det første spil, og lyddesignet i de før nævnte voldsomme takedowns er også vældig ubehageligt. Det er den slags intense oplevelser, man leder efter i en 2 år til Last of Us, og det bliver der i den grad leveret på. Og så er der til med skruet op for uhyggen. Den vibrerende og livagtige verden gør os også ekstra levende både af Ellies dialog med verdenen, men også de mange små historier, der binder tråde fra Outbreak Day og frem til nu. Verden er proppet fyldt med små sedler eller breve, der alle er med til at skabe en større historie. Det er guld for sådan en som mig, der absolut må suge alting til mig i verdenen, og heldigvis bliver man som oftest belønnet for sin nysgerrighed. Og når vi nu taler om verdenen, så har Last of Us Part 2 valgt at placere spilleren i en langt større verden. Om man udforsker eller er i direkte konfrontation med de inficerede eller andre, så er arenerne åbnet enormt meget op. Der er altså langt fra bare en eller to mulige måder at overkomme fjenderne på, og det her skaber altså en skidegod illusion om, at man er i fuld kontrol. Det fantastiske her er, at det som sagt både gælder i kamp og i den gængse udforskning. Det er tydeligt, at der er sat en tyk streg under værdien af at udforske verdenen, da spillets level-up-system beror på, at man skal ud og finde bøger, der låser op for opgraderingslister, som for eksempel stealth. Dertil kommer, at ressourcerne, man bruger til at erhverve sig nye evner, ligeledes anskaffes via udforskning. Kampsystemet er gjort langt mere flydende og på sin vis mere virkelighedstro, end det var i forgængeren. Ellie bevæger sig flydende mellem fjenderne, og man har hurtig mulighed for at samle flasker eller lignende op, for så at tæve dem i hovedet på folk. Derudover har spillets stealth-del fået en yderligere opgradering, ikke bare i det høje græs, men også når det kommer til at undgå fjender. Det er stadig et brutalt actionspil, men de åbne verdener, det høje græs og de mange muligheder som buen, lyddæmper eller bomber, skaber muligheden for et varieret gameplay. Ja, næsten et stealth-horror-spil, hvis man vil spille det på den måde. Her er der altså gjort rigtig meget ud af at fremhæve spillerens agency i verden, og det er jeg helt vild med. Det er mesterligt eksekveret, og så selvom mekanikken med at gemme sig i græsset er en smule tacky, ja, så fungerer det faktisk og skaber som sagt en rigtig god fleksibilitet i, hvordan man tilgår konfrontationer. Last of Us Part 2 er en lineær fortælling, men med en hel masse afstikker i forskellige retninger, og en verden, der føles kolorinor. Det er en perfekt blanding af udforskning, cinematisk action og dybfølt karakterdreven historiefortælling. Spillet bevæger sig elegant imellem de forskellige temaer, og formår at undgå at blive klichéfyldt eller sådan lidt teenage, er mange på bedre ord. Der er et par situationer, hvor man bliver lidt bange for, hvor de er på vej hen, men med det samme så grundfæstes historien i verdens virkelighed, og det hele virker troværdigt. Det er et voldsomt spil, men det er nok også et af de allerbedste cinematiske spiloplevelser, jeg nogensinde har haft.
På sin vis så er Last of Us Part 2 ikke et spil, der som sådan genopfinder spilmediets dybe tallerken. Det er dog et spil, der fuldstændig perfektionerer det cinematiske spilunivers, og det gør det uden at gå på kompromis med dets gameplay. Alting føles sprødt og velovervejet, fra figurerne til stemmeskuespillet og til den fantastiske verden. Jeg kan simpelthen ikke rose det her spil nok. Hvis jeg kunne give det 10 stjerner her på GameTest, så ville jeg, men nu er vi her, så det må blive 5. De maksimale 5 stjerner. Nu kæft, det er et godt spil, altså. Ud og spil det. Nu. I gang. Bam. Shut it. Mm-hmm.